Altså, vi skal lige lave hvad hedder det? Et videnskabeligt eksperiment. Så, 1, 2, nu. Lidt mere, det sker ikke noget. Måske en anelse mere, så bliver det måske til pølse. Nej, eksperimentet fejler. Offeret bliver ikke til pølse. Takket være Herren. Men til gengæld bliver han våd. Nu skal noget. Han begynder at ligne pølse lidt. Men mærke i ansigtstræk. Men der er stadigvæk lang vej endnu. Så afskyelig bliver han nok aldrig. Og klarede russeren. Læg mærke til hatten, russeren. Ikke. Læg mærke til hvids mor. Hvad så ligger det ikke nogen, hun lærer? Ja, og du ligner stadig en pølse. Men det er jo kun godt.